Aarhus 1996 Sonderklub blev stiftet i foråret 1996 og har netop haft et spændende indsamlingsprojekt i Aarhus. Sonta Aarhus 1996 har blandt andet til formål at skabe forbindelser og netværk for kvinder fra forskellige erhverv gennem samvær i klubben og at øge kontakten mellem kvinder fra andre nationer inden for Sonta Internationals rammer. Det er et fundraising arrangement, hvor vi samler penge sammen og hvor overskuddet går til forbedrende forhold for kvinder. Blandt andet går en tredjedel af overskuddet til Aarhus Krisecenter, og den anden tredjedel går til Somalimam Foundation i Cambodja. Sidst nævne, det er et værested for piger, der er blevet handlet. Somalimam er selv blevet handlet oprindeligt, og hun har nu kommet videre, er nu kommet videre i sit liv og har fået overskud til at gøre noget for andre piger. Og hun har væresteder, tre steder i Cambodja, et i Thailand. Og det hun gør, det er, at hun får især børn, især pigerne, får hun væk fra prostitutionen. Og hun giver dem et alternativ og går blandt andet ind, og hvis de har en eller anden sygdom, så går hun ind og giver dem medicin. Når de er kommet videre i deres liv og er mindre traumatiseret, så tilbyder hun dem muligheden for at få en uddannelse, sådan at de, når de kommer ud fra hendes værested, kan klare sig selv og kommer videre i livet dermed. Der kunne jo være nogen, der ser det her indslag, der godt kunne tænke sig at hjælpe Sonta. Ja. Hvad skal de så gøre? De skal gå ind på vores hjemmeside, www.sonta.dk, og så er der jo Sonta-klubber overalt, nærmest i hele landet. Hvis vi kommer her fra Aarhus, så går de ind på sonta.dk, og så finder de Sonta Aarhus 1996, og der står nogle kontaktpersoner, og så kan de henvende sig til os. Hvad er det så, I laver der endnu? I har det her arrangement hvert år. Ja. Hvad laver I så i løbet af året? Finder I forskellige projekter, eller så planlægger I, hvordan det her skal køre? Vi har jo et normalt klubliv, kan man sige, hvor vi har nogle forskellige tematiseringer. Det tema, vi kører med i år, det er kvindesyn. Vi har blandt andet været ude at besøge Aarhus Krisecenter. Vi skal ud og besøge Voldtægtscenteret senere i år. Vi skal ud og se en udstilling på Stenemuseet, der hedder Kære krop, svære krop. Og det er alt sammen noget, som er relateret til vores formål, vores formålsparagraf, som er at hjælpe kvinder og forbedre kvinders forhold socialt, økonomisk, uddannelsesmæssigt, sundhedsmæssigt. Og det er alt det, vi er fokuseret omkring. Men så netværker vi også. Vi støtter hinanden, vi hjælper hinanden, hvis der er en af vores medlemmer, der kommer og siger, jeg har det og det problem, har I nogen erfaring med det, så er det også noget af det, vi gør. Men for at komme tilbage til det her årlige arrangement, så er det jo noget, vi gør som frivillige personer, fordi vi ved jo godt, at det ikke er alle, der er så velstillet og så godt stillet og har haft så godt et liv og et overskud, som vi har. Så derfor synes vi jo, at vi har en forpligtelse til at gøre noget for andre, som ikke er så godt stillet, som vi er. Det, der foregår derinde, der er forskellige stande. Kan du fortælle lidt om, hvad er det for nogle stande? Jamen, der er jo faktisk rigtig meget forskelligt. Der er selvfølgelig det, vi kvinder godt kan lide, tøj og sko. Der er tasker, der er smykker. Der er alt sammen noget, hvad en kvinde kan begære. Vi kan komme op og få læst i hånden, og der er noget med tarok, og der er noget med nogle massagebehandlinger, nogle ansigtsbehandlinger, vi kan få solgt eller købe solbriller, vi kan få taget en synsprøve. Så det er alt sammen noget, som vi kvinder egentlig godt kan lide. Og når vi så samtidig kommer ind og køber nogle forskellige ting her, køber indgangsbilletten, så er vi jo samtidig med for at gøre noget for os selv, så gør vi også noget for andre kvinder. Og det er jo dejligt at kunne det.